Ja, dag. Mit navn er Henrik Birk, og jeg har lavet en YouTube-kanal, hvor jeg har beskæftiget mig med, om der findes en Gud. Og jeg tror selv på en Gud, og jeg blev troende, da jeg var 25 år. I dag er jeg 55 år, så jeg har troet på Gud i cirka 30 år. Og jeg vil sige, at jeg bliver mere og mere bekræftet i, at Gud er til. Der er så mange omstændighedsbeviser, der gør, at Gud er til. For eksempel er jorden jo placeret helt fantastisk. Den placeret fantastisk i Mælkevejen, og var den bare lidt tættere på solen, jamen, så vil alt liv blive fjernet. Var den lidt længere fra, så vil alt liv også blive fjernet, så vil det simpelthen blive for koldt at bo her på jorden. Og sådan en som Einstein for eksempel, han var overbevist om, at der fandtes en Gud, fordi han kunne fornemme det i det, der var frembragt, for eksempel planeternes baner, den akkuratesse, som man kan beregne planeterne. Og det mente han, at der lå en højere magnetik, og det skal jo ses i lyset af, at mange mennesker de mener, at det hele er tilfældigt opstået, men det lyder lidt mærkeligt, at det skulle være tilfældigt opstået, når der er sådan en præcision i skabet af det. Men nu er jeg selvfølgelig ikke videnskabsmand, men jeg har en artikel her fra Vågn Op. Det hedder Ateismen på fremmarch, og det er fra november 2010. Og der vil jeg godt fortælle lidt om den her artikel her. Det er en forsker i Prag. Han er professor faktisk, og han er kendt i hele verden for sin forskning. Han forsker inden for neurofysiologi. Og han var engang ateist, men nu tror han fuldt og fast på Gud. Og han har så i den her artikel, i et interview til Vågn Op, forklaret, hvorfor han ændrede synspunkt. Han lidt om, at han var ateist, og hvorfor han var ateist, og han var overbevist om evolutionsteorien pålidelighed. Og så forklarer han lidt om, hvordan han har hans karriere inden for forskerverdenen. Og så bliver jeg spurgt, om han nogensinde tænkte på Gud, og det vil jeg godt lige citere her, for at læse op. Jeg på en måde indimellem spekulerede jeg på, hvorfor mange højt uddannede mennesker, deriblandt nogle af mine professorer, troede på Gud, skønt de gik stille med døren, på grund af det kommunistiske styre, altså menneskefrygt. Men for mig var Gud noget, som mennesker havde opfundet. Jeg var desuden forfærdet over alt det onde, som blev begået i religionens navn. Og det kan man jo heller fortænke. Der er blevet begået mange, kan man sige, onde og grimme ting i religionens navn. Og det er jo sådan set en hån mod Gud, at man har brugt Guds navn, brugt Bibelen, til at foretage de mest uhyrlige ting. Men det kan vi komme ind på i en anden video. Men så bliver der spurgt, hvad fik dig til at ændre syn på evolutionsteorien? Så siger han, da jeg forskede i synapserne, begyndte jeg at tvivle på evolutionsteorien. Jeg var dybt forundret over den utrolige kompleksitet i nervecellernes forbindelser, som jeg ellers antog for at være simple. Jeg tænkte, hvordan kan synapser og de genetiske programmer, der styrer dem, være et resultat af tilfældigheder? Det gav slet ingen mening. Og her taler vi jo altså om en mand, som er højt uddannet, som har forsket inden for de her områder i mange år. Det man kan undre sig lidt over, det er, at der er mange mennesker i dag, som bare siger, at de tror på evolutionsteorien. Men de har ikke i den grad forsket som sådan en mand her. De har ikke været nede i substansen. Men deres tro baserer de sådan set på, ja, det kan være fjernsynsudsendelser, det kan være alle mulige tilfældige ting, de stykker sammen. Jeg vil bare gerne spørge,
alle jer, som tror på evolutionsteorien. Det er det vigtigste spørgsmål, som I overhovedet nogensinde vil kunne få besvaret, det er, om Gud findes. Og hvis evolutionsteorien er en stor løgn, så er det vigtigt, at I gør op med jer selv og finder ud af, om det er en løgn. For det er jo frygteligt at basere sit liv på en løgn. Nå. Men så for at gå lidt videre her, så siger han her, i begyndelsen af 1970'erne overvejede jeg så i en forelæsning af en kendt russisk videnskabsmand og professor. Han sagde, at levende organismer ikke kan være et resultat af tilfældige mutationer og naturlig udvælgelse. En af tilhørende spurgte, hvad forklaringen så var. Professoren tog en lille russisk bibel op af jakkelommen og holdt den op og sagde, læs Bibelen, især skabelsesberetningen i første Mosebog. Ude i foyeren spurgte jeg bagefter professoren, om han mente det, han sagde om Bibelen. Kort sagt, svarede han, en simpel bakterie kan dele sig cirka hver 20 minut. Og have mange hundrede forskellige proteiner, som hver indeholder 20 forskellige aminosyrer arrangeret i kæder på flere hundrede. Hvis bakterier skulle udvikle sig gennem gavnlige mutationer, ville det kræve langt mere end de 3 eller 4 milliarder år, hvor der ifølge mange videnskabsmænd har været liv på jorden. Han mente, at den bibelske beretning i første Mosebog var meget mere logisk. Så bliver der så spurgt, hvordan påvirker det professorens svar, altså dig, altså forskeren der, ikke? Så siger han, hans betragtninger sammen med min egne nægende tvivl fik mig til at drøfte emnet med flere religiøse kollegaer og venner. Men deres svar var ikke overbevisende. Senere talte jeg med en farmakolog, og var et af Jehovas vidner. Igennem 3 år forklarede han Bibelen for mig og min kone, Emma. 2 ting gjorde stort indtryk på os. For det første har den traditionelle kristendom kun lidt til fælles med Bibelen. For det andet stemmer Bibelen med sand videnskab, skønt den ikke er en videnskabelig bog. Så bliver der spurgt så bliver videnskabsmanden spurgt, har det været en hindring for dig i dit arbejde som forsker, at du ændrer holdning? Slet ikke. Alle forskere må uanset deres tro være så objektive som muligt. Og det er jo det, som videnskaben påberåber sig, at de gerne vil være objektive. Og her er der en forsker, som siger, at han ønsker at være objektiv. Men min tro har ændret mig. I stedet for at være alt for selvsikker, meget ambitiøs, overdrevet stolt af mine egne evner som forsker, er jeg nu taknemmelig over for Gud for de færdigheder, jeg måtte have. Og i stedet for uretfærdigt at sige, at det er forbløffende design, som tydeligt kommer til udtryk i skaberværket, skyldes tilfældigheder, spørger jeg, og ikke så få andre videnskabsmænd, hvordan har Gud designet. Så det var altså en videnskabsmand, som kom til konklusionen, at han kunne fornemme, at der var noget helt fantastisk. Jo mere han dykkede ned i skaberværket, jo mere fandt han ud af, hvor komplekst og intelligent det var skruet sammen. Så frem for at, kan man sige, blive ved med at tankespinde på den der evolutionsteori, så har han begyndt at have en tro på Gud, og han er begyndt at bruge, kan man sige, sin videnskabelige forskning til at afdække for sig selv, hvordan Gud har skruet tingene sammen. Det vil sige, han begynder nu, og han har en tro på, at Gud kan man sige, simpelthen at han er til. Og det har så gjort, har jo ikke hindret ham i at forske videre. Så det er interessant. Men jeg vil så afslutte nu, og så kan vi vende tilbage til det emne en anden gang med en anden artikel. Farvel.